Hej Anders. Hej Dagfred. Så gøy å komme her i himmelriket ditt på jord. Det glæder mig. Jeg har jo sett masse av deg, men følelsen å komme inn i ditt rike er sånn at alle cellene mine blir hoppa av glede. Wow. Jamen, det er jeg meget glad for at høre. Sådan har jeg det også selv. Deilig. Jeg har lyst til å begynne med spørsmål om barndommen din. Hvis du nå ser tilbake, var det noe i barndommen din som gjorde at du er deg og det du holder på med? Ja, jeg tror, at jeg voksede op i en skov, og jeg byggede små hus. Så jeg tror, koblingen til barndommen er ret tydelig. Jeg havde mange projekter. Min hverdag var, at jeg stod op af sengen, og så gik jeg i gang med mit projekt. Om det var at bygge en hule, eller et eller andet projekt ude i haven, en sæbekassebil, eller en flitsbue, eller et eller andet, så havde jeg altid et projekt. Jeg var altid ved at skabe noget og bygge noget med mine hænder. Og så stoppede alt det, da jeg begyndte at gå i skole. Og jeg kom helt væk fra alting. Alt det praktiske. Og det var først, da jeg sådan blev voksen og var færdig på universitetet, at jeg fik lysten til at gå tilbage til det praktiske liv. Og så har jeg så gjort det, og det har så ført mig til, at jeg nu bor i tiny house og prøver at leve mere selvforsynende. Så jeg føler, at der er en eller anden form for cirkel. Cirkel slutter, ja, på en måde. Ja. Og når hørte du om tiny house for første gang? Kan du huske det? Ja, det var det er 7 år siden, ish. Jeg boede i en lejlighed med en kæreste, og så faldt jeg tilfældigt på YouTube over en video om tiny houses. Og det ramte mig sådan ret hårdt, fordi jeg vidste ikke, at det man kan med en tiny house, den måde man kan bo på, det vidste jeg ikke, at jeg faktisk længtes efter. Men det gjorde jeg. Fordi jeg boede i den her lejlighed med en kæreste, hvor man må ikke gøre noget med lejligheden. Man må ikke sætte et billede op uden tilladelse. Du kan ikke bryde en væg ned. Du kan ikke rigtig gøre noget. Du kan købe nips-ting til dit hus, og så kan du få det til at se fint ud, men du må ikke gøre noget ved det. Så jeg savnede den der projektfølelsen. Og skabe ting. Ja. Og føle, at det var en del af hverdagen. Så jeg havde sådan et stort længsel efter at bruge mine hænder igen, fordi jeg havde siddet hele mit liv næsten på en uddannelsesinstitution. Altså i over 20 år havde jeg siddet og læst bøger og skulle skrive opgaver. Og hvor studerede du det? Jamen, jeg studerede noget, der hedder oplevelsesøkonomi på Aarhus Universitet. Så det er en kombination af iværksætteri, design, entreprenørskab og marketing. Og så studerede jeg på Aarhus School of Business, hvor jeg havde studeret engelsk og kommunikation og gik omkring folk i jakkesæt. Ja. Så det er min uddannelsesmæssige baggrund. Så den er jo meget akademisk og langt fra det liv, som jeg selvfølgelig lever nu. Du virker ikke særlig akademisk på mig. Nå, så læs min bog. Okay. Ja, men vi kan ta og vise boken du har lavet. Jeg skrev den her bog, som jeg udgav sidste år, om mine erfaringer med at bo i tiny house. Og den hedder Om at bo småt og leve godt. Og så undertitlen hedder Hvorfor jeg byggede mig en lille bolig midt i en stor klimakrise. Og det er jo fordi, at jeg ser, at der er den her kobling mellem klimakrisen og så den måde, vi bygger og bor i vores huse på. Der er en ret tæt sammenhæng. Og det synes jeg var interessant ligesom at folde ud som et nysgerrigt spørgsmål. Hvordan er det at prøve at bo på mindre plads, men uden at sige, at det er svaret på noget som helst. Men bare prøve at sige, hvad er det for... Hvad giver det mig af erfaringer? Og så prøvede jeg at skrive de erfaringer ned i bogen, men samtidig prøve at sige, hvad med min baggrund jeg har arbejdet med byudvikling i 5 år. Okay. Og så bruge den erfaring til at sige, hvad kan jeg bruge
mine personlige erfaringer med til at sige noget også på samfundsplan. Wow. Så det var tanken med bogen. Så det var det, jeg prøvede at lave med bogen i hvert fald. Og så, vi snakket om bøker her i sted, og så blev jeg så begejstret, når jeg hørte, at du var begejstret for samme boken som mig. Kan du... Ja, men det er jo den. Er det du, som har slidt den helt ud? Ja, forsiden er forsvundet i slitage, men den hedder Walden, og det er jo, den hedder Livet i skovene på dansk, eller Walden. Og blev skrevet for længe siden? Ja, i 1853 er den skrevet. 1830? 1853. 1853. 53. Jeg husker akkurat nu kom jeg på, at han hadde ikke en eneste stol. Nej, okay. Nej, for man, den gode samtalen hvis man stod. Ja. Akkurat der ikke. Ja. Men jeg kan anbefale Walden også. Det er en fantastisk bog, og man kan sige, jeg var så inspireret af ham og den bog, at jeg indleder hver kapitel i min egen bog med et citat fra hans værk. Og selvom det er over 170 år siden, han skrev den her bog, så er den mega relevant, hvis ikke mere relevant end nogensinde i dag. Og det er det, jeg prøver at vise ved at bruge citaterne. Fordi de er bare sådan, man tænker, wow, er det her citat fra 170 år siden? Det kunne lige så godt være nu. Men det er bare mere aktuelt i dag, end dengang han skrev det. Jamen. Så det var aktuelt dengang, men det er bare mere aktuelt i dag. Så du så en YouTube-video om Tiny House, og så vækkede det noget i dig? Ja, det vækkede en følelse af, at man kan for det første skabe en bolig, hvor man bor billigt eller meget næsten gratis. Og den økonomiske frihed, du får med det, og den livsstil, du kan indrette, det inspirerede mig i meget høj grad. For det første, fordi jeg havde svært ved at forestille mig et liv, hvor jeg skulle sidde på et kontor. Men det var det, min uddannelse lagde op til. Men jeg havde bare svært ved at se det for mig, at jeg skulle sidde på et kontor hver eneste dag. Fordi i bund og grund havde jeg jo bare lyst til at gå tilbage til skoven og lave projekter, som dengang jeg var lille. Selvom jeg godt ved, at det lyder en lille smule barnligt, så var det nok det, der gjorde, at jeg følte, at jeg havde behov for en anden måde at bo på. Og så kunne jeg se de her videoer på YouTube, at der var mange, der bygger tiny houses med et klimaperspektiv. Og det var en kæmpe interesse for mig, fordi interessen for at leve mere bæredygtigt og arbejde med bæredygtighed, det var en kæmpe inspiration for mig. Og så kunne jeg bare se tingene gå op i en højere enhed. Hvis jeg nu kunne bygge et bæredygtigt tiny house og få en økonomisk fri livsstil, så kan jeg måske komme til at arbejde med det, som jeg brænder allermest for i mit liv. Og det er jo grøn omstilling, bæredygtig udvikling, men samtidig ikke sidde distanceret og kun beskæftige mig med det gennem en skærm. Men jeg arbejder med det i praksis, og det var måske det, jeg savnede. Så jeg følte, at det hele gik op i en højere enhed, hvis jeg købte eller byggede et tiny house. Så det var egentlig det, der var min indgangsvinkel. Du har ikke bygget huset her? Jo. Men hvorfor har du julen der? Jamen, jeg vidste ikke, hvor jeg skulle bo, da jeg byggede huset. Jeg havde ikke en grund eller en tomt endnu. Okay. Jeg vidste overhovedet ikke, hvor jeg skulle bo, men jeg vidste, jeg ville bo i et tiny house. Så det var første prioritet, det var at få et tiny house. Anden prioritet var at finde ud af, hvor jeg skulle bo. Så det var den vej rundt. Og der var det jo veldig praktisk med jul. Fordi så kan jeg få billige penge, bare med en traktor, få flyttet huset rundt. Og det har jeg gjort 2 gange. Så, og du har gjort det 2 gange? Ja, jeg boede til leje 1,5 år, lidt uden for Aarhus. Meget naturskønt område. Og så blev jeg så glad for at bo i tiny house, at nu følte jeg, okay, jeg er klar til at gøre det mere permanent. Wow. Så jeg købte den her grund på 1600 kvadratmeter ude på Djursland, og så fik jeg flyttet huset anden gang herud. Så det er historikken med huset. Og jeg tænkte, at vi ikke skulle gå i alle detaljer, for det er det mange andre, som har gjort med dig. Hvad er du mest fornøjd med? Har du noget, som liksom du er meget stolt af? Det lyder lidt banalt, men jeg får en lille lykkerus, hver gang jeg går i bad. Fordi
fordi det minder mig om, hvor meget jeg har nået, hvor meget jeg har lykkedes med af de oprindelige drømme. Fordi den oprindelige drøm var, at jeg byggede et hus, som var selvforsynende og gratis at bo i. Selvforsynende med vand, strøm og varme. Og at jeg ville kunne leve komfortabelt, og uden at jeg lever uhumsk eller under standard på nogen måde, men jeg bare lever komfortabelt og på en måde, som jeg tror, de fleste ville synes var fint nok, okay standard. Men med den her følelse af, at jeg levede i samspil med naturen. Så hvis det ikke regner, så tager jeg kortere bade, fordi så skal jeg spare på vandet i vandtanken. Og det lyder helt skørt. Men i virkeligheden, så er det jo, for mig har det hele tiden været en måde at prøve at se, om jeg med det her projekt kunne designe en måde at bo på, hvor man bliver mindet om, ligesom Thoreau prøvede på i sit projekt, og det han skrev en bog om, at leve i samspil med naturen. Jeg prøver bare fra en moderne perspektiv, hvor det er solceller og regnvandsopsamling og den slags teknologier. Men i virkeligheden så er det meget det samme, som han prøvede på. Og når der er dårligt vejr, og det regner rigtig meget, jamen så sidder jeg ikke og redigerer en video til YouTube, fordi jeg har ikke strøm til det. Nej, rigtigt. Fordi min batteri løber tør. Men du kan jo tage bruseball. Ja, men det kan jeg jo kun, hvis jeg sparer på strømmen. Så jeg er hele tiden orienteret mod naturen og vejret, og det påvirker min adfærd. Fordi huset som designløsning gør det. Så det er sådan, huset har tænkt, at vi ændrer ikke bare vores adfærd, fordi vi beslutter os for at ændre vores adfærd, men fordi vi omgiver os med designobjekter, som inviterer os til at ændre en adfærd. Større og større ansvar, sant? Måske. Jeg tænker ikke. Gå til selvforsyning med strøm og vand. Og men i stedet for bare at skru på strømmen og... Jeg tager hele tiden ansvar for at passe på mine ressourcer. Men det jeg oplever, når jeg går i bad, og grund til at jeg bliver så glad, når jeg går i bad, det er, at så ved jeg, at når jeg tænder på armaturet i bruseren, så er der en lille pumpe ude i bagskuret, der går i gang. Og den henter strøm her fra de batterier, som I sidder ovenpå over i sofaen, som har en ledning, der kører ud til solpanelerne. Og det vand, der kommer ud af bruserhovedet, det er jo opsamlet her på taget. Løbet igennem tagrenden, ned igennem mit vandfilter, ned i min vandtank, hvorfra der så er en ledning eller en slange, der går op i vandpumpen, som tænder, når jeg tænder elsystemet i armaturet. Så det hele er et stort system, som jeg har tænkt i mit hoved og fået en idé til at lave, og nu virker det. Altså, wow. Og det var den drøm, jeg startede med at have med huset, hvor jeg tænkte, det kan man ikke. Det kan man ikke gøre. Og så næste tanke, så det var, hvorfor egentlig ikke? Måske man godt kunne gøre det. Måske man bare lige skulle prøve. Og så har jeg haft forskellige iterationer af bruseren, og det er blevet mere og mere komfortabelt. Nu er der automatisk varmt vand. Det var der ikke til at starte med. Fantastisk. Og nu skinner solen. Og nu kan jeg tage et langt bad, fordi nu er der strøm på batterierne, og det har lige regnet. Hvis du skulle begynt på nyt i dag, ville du gjort noget anderledes? Ja. Jeg vil have bygget huset på en anden slags trailer. Måske ikke engang en trailer. Trailer er hjul, sant? Ja. Så måske jeg ville have bygget det med mulighed for, at det var mobilt. Men måske jeg ville have købt en grund først. Ja. Og så, men den mulighed, den option har man ikke altid. Det havde jeg heller ikke dengang. Så jeg havde hverken pengene eller erfaringen til, at jeg ville vide, at jeg ville købe en grund. Det var først senere, jeg fik det. Men jeg ville have bygget huset på en lidt anden måde. Jeg er godt tilfreds med, hvordan huset er indrettet og designet. Men nogle gange tror jeg, at det kan være en udfordring i forhold til, at det kun er en singlebolig i manges øjne. Så, en single for en person? For en person. Ja. Jeg har boet her med en kæreste, og det gik egentlig fint nok. Men jeg tror, i udgangspunktet, så ville jeg måske prøve at bygge større end 14 kvadratmeter. Måske 20.
hvis jeg skulle bygge en ny bolig. Men kan jeg dele mine tanker? Det med særbo, det har hver sitt hus. Okay. Være naboer. Mm-hmm. Da holder forholdet mye lenger. Ja. Det tror jeg meget gerne. For det er jo noen et par på Grobunn som har bygget hver sin. Ja. Og så har de fælles med sånne tekniske ting. Interessant. Det tror jeg på. Særbo tror jeg er tingen. Det tror jeg på. For at forholdet skal vare. Ja. Interessant måde at tage vare på relationen ved at flytte fra hinanden. Det synes jeg er en god inspirerende tanke. Ja, vi sender den ut i verden. Ja. Hva har vært den største tabbe? Det er et interessant spørgsmål. Jeg føler jo kun, jeg føler mest, jeg har vundet på den lange bane, altså ved at lægge min livsstil om. Men det betyder ikke, at jeg har haft det nemt med alt, hvad jeg har gjort. Det jeg nogle gange kan reflektere over, det bliver også lidt personligt, men det er okay. Men det er, at altså jeg kan godt opleve det lidt som et tab, når jeg sammenligner mig med venner, familie, bekendte, som har nogle livssituationer, rent familiemæssigt og indkomstmæssigt, som gør, at de har nogle muligheder for eksempel at starte en familie og leve på den måde, hvor jeg føler mig hægtet lidt af det projekt. Fordi det er ikke helt så nemt, finder man ud af, når du prøver at bo selvforsynende og gøre alting selv og ikke har helt vildt store indtægter. Så er det lige pludselig at kun kan bo et sted. Altså jeg kan ikke være her halvdelen af året, fordi det er et sommerhusområde, så det er ikke lovligt for mig. Så der er nogle helt praktiske forhold i mit liv, der gør, at det kan godt være svært at se for sig, at for eksempel starte en familie. Men jeg vil jo gerne have en familie. Det er bare svært, sådan som jeg har malet mig op i et hjørne, som vi siger på dansk. Jeg har lidt malet mig op i et hjørne, fordi jeg har ikke så mange muligheder, nødvendigvis. Fordi jeg har på den ene side rigtig mange muligheder, og på den anden side, så har jeg ikke så mange muligheder. Og det er både et plus og et minus. Så det er et tab, men det er også samtidig en kæmpe gevinst, fordi nu kan jeg leve det liv, som jeg glæder mig til at stå op til hver eneste morgen. Og det gør jeg. Wow! Uden tvivl. Wow! Men jeg har den der er også en vægt, der er en tyngde i det. Det føles også lidt sørgmodigt at besøge sine venner, som har store familier, eller begynder at have familier og sådan nogle ting, fordi jeg ved, det vil jeg gerne. Jeg har bare svært ved at nå dertil, fordi jeg lever, som jeg lever lige nu. Så det er tabet i det på en måde, men det opvejes også af, at det samtidig er rigtig, rigtig godt. Så det er surt og sødt på samme tid, og that's life. Altså det tror jeg er en del af det. Det er konsekvenserne af vores handlinger, men det er ikke kun godt, det er heller ikke kun skidt. Det er begge dele. Ikke det selve livet, så egentlig gjelder oss alle. Økonomi, cirka 100.000. Ja, det kostede cirka 100.000 før corona, før energikris. Ja. Faste udgifter? Ja, ikke så meget. 400, samlet set måske 600 om måneden. På altså skat og internet, telefon, den slags ting. Wow. Men strøm gratis, vand gratis, varme gratis. Så jeg sparer jo mange penge ved at bo, som jeg gør. Måtte du ta opp gjeld for å bygge huset? Kun jeg lånte ikke for at bygge huset. Nej, det betalte jeg kontant. Jeg havde et fast job dengang. Okay. Og så lånte jeg 50.000 af min søster, da jeg købte grunden her. Men den betalte jeg tilbage sidste år. Så nu har jeg ikke nogen gæld. Wow. Ja. Og så sitter du og tegner litt. Hva tegner du på? Jamen lige nu, der er jeg i færd med at tegne på, det er lidt svært at se, men det er et nyt anneks.
Jeg har en anden tegning. Og det er der Nex, som kommer til at se sådan her ud. Og det kommer til at stå nede på bagenden af grunden. Og her skal jeg have mulighed for at have gæster på besøg. Det er, apropos tab, så er det måske nogle af de ting, jeg savner lidt. Det er at have mulighed for overnattende gæster. Jeg kan kun have én person til at sove på min sofa. Men man kan godt blive en smule sådan... Nu kommer der mange på besøg, ligesom jeg kommer og snakker med mig på den her måde om projektet, men familie og venner, de kan nogle gange have svært ved at overnatte, fordi jeg ikke har så meget plads. Så nu bygger jeg det her lille bæredygtige annex, som har sit eget lille udedush og ytterdå, toilet og sager, sådan at man har sin primære behov dækket som gæst, når man kommer her. Men det bliver 100% bæredygtige materialer og solenergi, og det hele kører med bæredygtige. Og en del jernbrug og? Ja, genbrug og lokale byggematerialer. Og så laver jeg et byggekursus her i påsken, hvor der er 6 deltagere, der skal lære at bygge et tiny house, og så bygger vi annexet i den forbindelse. Wow. Jeg bestiller plads. Det er det svært. Gi beskjed når det er ferdig. Du må gerne komme og hjælpe mig som kogekone. Wow. Nydelig, nydelig, nydelig. Brændeovn hadde du... Du har byttet den ut? Nej, det er den samme ovn, jeg har haft helt siden. Ja, det er den samme ovn. Så de som er interessert, de kan bare se disse andre episoderne med deg. Ja, helt sikkert. Det er Orland Stove, teltovn. Og for du laver mat oppå den også? Ja, det gør jeg, men jeg har også gaskomfur om bagved. Så jeg laver både mad på brændeovnen og på gaskomfur. Så det er en... Ja, kom da. Der har du jo verdens skjønneste hund. Det er Bossimat. Og der var den ovnen jeg snakket om. Det er mennesker, hva'? Og der oppe sover Anders. Der laver han mat. Jeg har sånn eventyrfølelse. Ja, hei venn. Er du litt fotogen? Er du litt genert nå? Blir det for mye av det gode? Så, Anders, er det noe du får opp så du kunne tenke deg å dele på tampen? Jeg skal ha den opp i kameraet. Nei. Det er bare gøy, det. Show. Ja, der er mange ting. Jeg synes, der er... Jeg tror, at man, hvis man ikke har prøvet at bygge et hus selv, eller være selvforsynende, så virker det som en stor mundfuld. Men jeg vil ikke sige, at det skal være en undskyldning for, at man ikke prøver. Og det kan være, at det ikke bliver perfekt i første hug. Men det er en meget vigtig del af læringsrejsen at prøve tingene selv. Og måske ikke spørge for meget, men prøve sig frem. Og så finde ud af, hvad man faktisk kan, når man rent faktisk bare prøver. Så det vil jeg sige, det har været en af mine erfaringer i den her proces. Det har været, at nej, alting blev ikke helt, som jeg forestillede mig. Det blev ikke så perfekt, det blev ikke så luksus, som jeg havde troet, det skulle være i starten. Men det blev noget andet. Men det var egentlig okay, men jeg lærte rigtig meget undervejs. Og det vil jeg sige er en rigtig vigtig ting at kunne have med sig. Ja, nemlig.